Nogle gange er virkeligheden bare vildere end fantasien, og jeg har en historie, jeg rigtig gerne vil fortælle dig. Now you're my cousin. See? You're my cousin. Come here. Jeg har en fætter, der er høvding i Samoa. Really? Ja, faktisk har jeg en kæmpe familie på den anden side af jorden. Hello everybody. Hello. Alle dem her er efterkommere af Hans Alfred Langkilde, der på dramatisk vis forlod Danmark i 1800-tallet for at lande her i Samoa og gifte sig med en høvdingedatter. Et eller andet sted her, der gik Hans Alfred i land. Måske så svømmede han herudefra. Tag med på min opdagelsesrejse på jagt efter spor fra fortiden. Victor is born in 1886. Your mom is a Langkilde? Yeah. Yes. No way. Yeah. My mom is a Langkilde. Island of happiness. Island of what? Happiness. Happiness. Yeah. I like that. And he is the son of the original Langkilde from Langkilde Estate. In loving memory of Susanna Langkilde. Det er en rejse, der har ændret mit liv og til med givet mig et samoansk navn. It's Tusitala Oainga. Nu hedder jeg Tusitala Oainga. Det betyder den, der skriver om familien. Og det har jeg gjort. Langkilde. Majava, majava. This is me, this is you.